Det regner simpelthen med gaver her. Jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg skal sige. Jeg har lige fået den her af Sejleren, som har givet mig så mange andre skins. Nu har jeg fået den her hund her med sådan en prismærke. Tusind tak. Jeg kan faktisk godt lide backbling her. Den synes jeg er mega sød. Very nice. Og så det her skin, jeg har på nu her også. Det har han simpelthen også givet mig. Jeg ved sgu ikke lige, jeg skal sige tak. Men det er ikke mere at snakke om gaver. I dag der spiller jeg simpelthen lidt med Nufi. Vi spiller ikke så længe, vi spiller sådan en halvanden times tid ish. Men vi hygger os alligevel. Og vi har lidt med at synge, når vi spiller sammen, jeg ved ikke hvorfor. Og i dag der, det var ingen undtagelse, vi sang rigtig, rigtig, rigtig meget. Og vi lyder rigtig, rigtig, rigtig dumme, når vi synger. Jeg ved sgu, at jeg kan ikke synge. Så det behøver ikke skrive i kommentarerne, det er 100% godt klar over. Men jeg synes, det er sjovt alligevel. Også som jeg ved, det lyder lidt. Jeg synes, det er sket. Specielt når man er to om det, så ja, der er et eller andet ved det. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg kan godt lide det. Men i hvert fald, lad os komme til videoen. Du er okay. Jeg er simpelthen okay. Jeg har ikke spillet i 2 dage nu. Du røg lidt indfyldt. Jeg er skidehamrende dårlig, faktisk. Skidehamrende? Det er jeg. Nu har du været sårlig. Ja. Og det er slet ikke sårlig over. Har du godt. Så du, hvor jeg satte markeren først. Hvad siger du? Så du, hvor jeg satte markeren først? Ja, jeg var lidt... Men det er også den forkerte ø. Ja, men jeg tænkte nok. Det er den der... Ja, jeg vidste godt, du var... Ja. Jeg sender mig lige medkiller. Han død. Nice, farmer lammer din dom. Der ramte jeg ikke særlig godt. Men det fungerede. Shit. Der er en lige herude. Han prøvede noget skubter. Ja, og jeg ved ikke, hvordan han ikke ramte. Det var det eneste, han kunne ramme. Han skaldede. De har, de kun sniper, eller hvad? De prøvede begge to no scope. De havde kun sniper begge to. Okay, det er uheldigt. Hvor fanden pusher de? Ja. Er der ikke også en nede i busken? Som vi hørte nogen i en busk. Der er en i busken, jeg vidste det. Jeg synes, jeg kunne høre. Han er ved her ved busken, han er knocked. Nice. Hvordan havde jeg læst den der? Eller jeg kunne høre det. Get snip. Vel nice. Jeg kunne høre det. Hvis man sidder i busken lang tid nok, så kommer der sådan en rastlig lyd. Den kunne jeg høre. Det er meget godt, sådan, så man ikke bare kan sidde og campe. Ja, præcis. Hvis du kræver jeg også, at du fanger en sløftelse. Jamen det kommer jeg til. Ellers kan du... Okay, jeg spiser den bare. Ja, jeg får et håb. Ja. Jeg er faktisk ikke mere det, jeg skulle måske lade den være. Ja, det er jeg finder nogle andre, hvis der. Men jeg tænker, der er flere af de der huller langs. Hvis du ikke gør, så slår jeg dig kraftigt med ihjel. Det er voldsomt. Slår du kraftigt med ihjel, altså? Jeg vil gerne... Jeg foretrækker ikke at dø, tænker jeg. Why are you shitting in pants? Ja, det ved jeg heller ikke. Langs ned på toilettet, tænker jeg, så. Så skal det ud på en eller anden måde. Mine hænder er iskolde, det er lidt irriterende. Det er nederen. Ja. Du har aldrig den rigtige temperatur, kende. Nej, det har jeg ikke. Det er pisse ham. Du har det enten... Og jeg kvoterer. Ej, men det er så varmt, og jeg har det så varmt. Det er alt for varmt. Ellers så har du... Nej, det er sindssygt koldt herinde. Ja. Jeg fryser ikke, min... Altså generelt, det er kun mine fingre. Mine fingre og mine tæer, men jeg har så hjemmesko på. Så det tager det... Med tæerne der. Der er en periode, der var det sådan rigtig slemt, så sad jeg og spillede sådan med handsker. Hvor jeg så klippede hænderne ud. Men stadig jeg kunne bruge tastatur. Handskerne sidder jo på hænderne, kønne. Hvorfor okay, så er det jo dumt at klippe dem ud? Så er det bare et armbånd. Nej, altså sådan, bare lige sådan fingerspidserne, sådan stadig varme. Fingerspidserne, det er noget andet, kønne. Og helt, ja. Okay. Hvis du klipper hænderne ud i en handske, så er det bare et armbånd. Det er et stofarmbånd, du har. Det er sådan et svedarmbånd. Og virker mit tun bare ikke. Virker min shot. Der var ingenting. Og den er ikke død. Sådan, jeg tager mit kill. Så lad os se det. Så længe du overlever. Det kan man gøre. Stop. Skal du komme med noget? Plads. Nogle andre på afstand, ja, de kommer nu.
Det får ikke lov til, det er vel. Man kan håbe. De løber over os. Kan du holde den hurtigt? Jamen, jeg healer os selv. Nå, okay. Lad os nu pause. Der er nogen lige over os. De har ikke set os, eller hvad? Super. Ja, det er skoldt røget igen. Der er to der, der er to der. Ej, der var bare lige lidt mundlamp der. Jeg bliver frysset. Jeg kan ikke skyde min shotgun. Det er lidt akavet. Spornlagt. Nice. Der er en tilbage. Åh, jeg lige... Jeg kan se solen var her. Ja, sidste mand. Ja, flopper. Du holder, ikke? Jo. Jeg kan ikke se blokken. Åh, oh, fuck. Shit, der er... Fuck det. Den gør ikke byg. Jeg drikker bare minis i stedet. Okay. Hvis du bliver ved med at holde. Jeg prøver. Fuck, han bygger mig uden her. Ja, jeg var død her. Ja, det er også. Dang it. Jeg er ikke gæld. Blobberen. Den gør jeg. Ja, den tog jeg op. Åh, oh, det er sådan. Ja, det var... Ja. Og den sidste var den ikke. Jo, hvor lidt jeg gæld. Altid luftballon. Saltede luftballoner. Det kalder jeg mine patter. Okay, super. Er de meget farverige, eller? Ja, jeg lander der. Ja, jeg lander faktisk ikke sådan noget, det godt. Du flyver langt. Ja, jeg kan lige nu det blå, men hvis du lander helt derude, så er det måske ikke smart. Jeg har lige dine patter i fokus, så jeg er ikke lige koncentreret. Det sker ofte. Ja, det er lidt uheldigt. Ej, kom så køle. Jeg har langt ikke. Skadet ham 75 til sidst, men han er stadig skør. Oh my god! Ej, du er lidt akavet. Der misser jeg måske lige tre skud. du, ja. Hvor skal mine fingre være så kolde? Det er pissevært spil. Jeg kan også bare lidt på... Jeg gik også lidt for hårdt efter at få ham der. Men Mr. Predictor. Jamen det er jo kun med traps, det er jo ikke helt det samme. Nej. Hold godt ved tanken. Ja, det er den der tæller. Ja. Jeg skal lige gøre noget, inden vi skal derovre nu. Der står sådan en lama. Den vil vi gerne have. Hvor fanden er ikke nogen, der har taget den? Jeg skal lige score et mål. Så tager jeg Mr. Lama. Lolo. Wait, jeg fik ikke achievementen. Jeg er blevet skammet. Ja, jeg fik den der. Okay, jeg fik den der. Årh, hans ven han, der fik jeg lige verdens bedste blume der. Hans ven er mad, tror jeg. Nice. Han prøvede at edit på mig, så tager du ham lige i ryggen. Det er super godt det der. Det er teamwork. Nej. Men det var fedt nok, du lige svarede mig, efter jeg havde testet det. Jeg er Karius. Okay, jeg røgn i målet. Mål, dobbeltmål. Kan man skyde bolden? Dobbeltmål. Det kan man jo heller ikke, kan man? Nej. Der ligger et midkit til overs her, jeg har allerede tre. Jeg kan godt holde det, jeg har et frit slot lige for nu. Og der var days, og dem tager bare med. Du er en fri slot. Det er knæbret, hvem jeg vil. Det er... Nej, vent, hvad? Der er drop nu, fordi der skal vi over. Så er der, og så er der, de har 200. Er nogen, der taget droppet? Det er der. Jeg ved ikke, hvorfor jeg sagde droppet. Droppet. To the drop. Nogen, der har taget droppet? We are going to the drop. Going to eat droppies. Dut. Er der piller i droppet, eller? Hvad? Jeg tog af pillen i pizza. We're going to eat pizza. Det var ikke der, jeg synes, jeg tog. Det var forkert, trænger jeg nu noget der. Ja. Det var Ruby. Og før med pillen der tænkte jeg også sådan, det var heller ikke den sang, jeg lige... Nej. Ja, det er rigtigt. Det er sådan på sin egen bro der. Nå, nice. Ah, dommer. Han er ramt, han er cracked, han er John. Hej John. Vi går over til John. Det er vores nye ven, John. De har sådan den ultimative high ground på os, men... Ja. Han er skaldet. Han er ramt 25. Hvid. Han er en ven. Han er nok ham, ja. Hans ven kommer. Okay, der skader min shotgun bare ingenting. Spændende. Hey Jude. Don't make it. Det er din bold, ikke? Jo. Ja, husk sangen. Faktisk lidt dårlig. Vi sang den her meget i musik, da vi var mindre, men jeg har glemt den.
Du er jo ellers bare mister musik, det ved jeg. Jamen det er, jeg er så musikalsk. Rammer alle de rigtige toner, hele tiden. Du er geniet. Jamen det er jeg altså. Får lige nogle match til det her, drenge. God idé. Vi skal have nødigt lytte her. Ikke flere match, ikke flere match. Der er ikke flere match. Jeg har ikke flere match, boys. Why are you do this? Oh shit. Why are you do that? Because surprise element. Okay, okay. Du må ikke køre din bil i vandet. Det står der her. Det må du ikke. Eller der er faktisk ikke noget kryds, så du må godt. Nej, du må godt. Må gerne. Ja. Det er bare på egen ansvar. Det er rigtigt. Tid. Ansvarlighed. Ansvarshedningsølse. Ja. Ansvarshedningsølse. Ja, altid ølse er bagpå. Det kan man altid bruge lidt af. Kan altid bruge lidt med ølse bagpå. Ja, det kan man. Hey, yeet. Don't be upset. Skruer, skruer, sløs. Oj, det var sådan en, jeg ledte efter. Det var sådan en, jeg gik og lod efter. Yes. Lot. Lot. Hvad hedder Lot? Loti. Ja, min arme. Der er folk der. Åh, oh, fuck. Åh, oh, oh, fuck, det chok, jeg fik, mand. Åh, oh, fuck. Det er ikke det. Det er hans fuck. Ja, jeg ramte en, nok en. Jeg er low selv. Nice. Han smager her ved mig. Jeg heal, prøv lige at heal lidt. Ja, du Gucci. Nice. Wait, den ramte mig. Hvordan ramte det der mig? Ej, dommer. Åh, oh, han faldt ned. Ja, jeg blev somehow RPG'et igennem min egen væg. Har du ikke ham det der, hva'? Hvorfor ligger jeg stok her? Nice. Jeg hopper ned den anden. Ja, han har stadig skjold. Nej. Han ding. Nice. Eat it. Og det med kold. Wow, toxic spiller, hva? Okay, okay så. Bare lige i dag. Bare fordi, at jeg er en koldhjertet person, fordi jeg har kolde fingre. Jeg har overhovedet ikke mening, men yes. Okay. Yeah. You look amusing today. Wow. I do not know you. Jo, det er der, der lærte mig det meste af det, så jo, det er det. Du kan bare ikke kendes ved det, men han er cracked op. Han er knocked op. Han hed not cracked. Han er på taget. Han hed not cracked, bro, ham der. Not cracked? Ja, du sagde, han var cracked, og så hedder han ikke cracked. Oh! Ærgerligt tidspunkt, at du fik væggen på, eller så han ikke bygget. Ja, det var rigtig, jeg havde. Jeg havde en RPG i mit shotgun slot. Det tror jeg, det kunne gå rigtig galt. Det er dømt til at gå galt. Ja. Jeg er nok en med en harpoon. Oh. Han er harpoonet. Harpoonet den ene. Ja, de er begge to på hunden. De har 25 HP begge to. Hold kæft, vi er teamwork, det der. Og den ene, den ham skal ramme to gange. Åh, shit. Længere en guldskar bag dig. Ej, det er uheldigt. Jeg har ikke flere mats. Ej, jeg hedder fedt. Nej! Nej! Der blev han dan på dig. Jeg shotted ham den ene. Hvordan, hvor blev du? Tanja, du ikke min smag. Med Tanja. Se min diller i dag. Det vil Tanja gerne have. Jeg tror også hun vil smage. På Nufis diller i dag. Dillerdag. Dillerdag. Hvilken dag er din dillerdag? Hvad nu det er rigtigt, det er sådan en reklame. Hvilken dag er din? Hvilken dag er din Dolomio dag? Nå, det er Dolomio, ja, det er det. Jeg synes min reklame er bedre. Det er, synes jeg også. Jeg pikker ikke sådan begge to kønne. Nej, hvad? Han bruger bare alle matchene inden.
Det er selvfølgelig ikke så heldigt, så kan man sige. Nej! Vent! De to var ikke på hold sammen. De havde samme skin på at lande på lagmanen, begge to. Why you come fast? I'm fast as fuck, boy. Der er en mini mere, men der ligger også nogle der. Og et midtkær. En mini mere. Minimal stat. Hvor mærkeligt, de havde samme skin på, landt begge to på lagmanen. Var det jeg tænkte, de var mod hinanden. Var det et battle pass? Kan du prøve at komme over til mig? Og der er du lige baiter mig rigtig hårdt, Luffy. Jeg rammer hvid igen. Jeg ved ikke, hvor meget jeg rammer ham der. Jeg ved ikke, hvor han er. Ja, jeg rammer ingenting. Nice. Jeg har headshotet ham. Bandish campis. Men venter der selvfølgelig et medkit i den her kiste. Nu kigger vi lige. Det var der ikke. Men jeg havde set det ske alt for mange gange før. Wow. Jamen det har du også prøvet, hvor man lige bruger masse bandager, og så... Hvor man har set det ske alt for længe. Ja. Kan du ikke komme herover til mig? Ligger der bare... Nej, kæft. Jeg synes bare, de... Nå, du okay. Har to mine, så holde. Jeg har fire. Jeg har fem. Wow, du... jeg har ikke set, du har tændt den der! Okay, de er ret langt om at springe. Ja, ja. Selv når man tror, de er ved at springe. Dang it. Get slukket. Der. Jeg nemt stille. En over ved den der vane derovre. En nok. Nice. Det var det HS, det der, min ven. Jeg havde set det. Ikke nogen shotgun, så det er lidt noget. Oh, wait. What the fuck skete der der? Hvad var det, der sprang i luften? Jeg forstår ikke helt, hvad der skete der, umiddelbart. Jeg ved ikke, hvor trappen er. Jeg har ikke... jeg havde en ace i mit shotgun slot, og jeg havde ikke nogen... Ej, du ved. Jeg ved ikke, var det dig, der kastede min ace før? Nej. Men du har brugt en RPG? Ah, okay.